bange. Du sagde lige hej alle sammen. Jeg er bange. Nej, du sagde lige hej alle sammen. Jeg er bange. Du skal sige hej alle sammen. Hej alle sammen, jeg er bange. Ja, okay, vi er lidt bange. Der er meget mørkt lige her. Fordi det er altså for voksne. Det er fucking fedt. Det er så gennemført. Og hvad hedder det? Altså, alle dyrene begynder nu at stramme. Now it's time to get really scared. Luna! Nå, du er her. Jeg skal men I bliver lynhurtigt væk. Har du fået lidt slik igen? Har I lavet ballade her? Eller hvad hedder det? Happy Halloween! Så nu kommer der nogen. Der er en lille flok. Kom, vi løber alle sammen ind og leger zombier. Nej. Der er en edderkop. Ja. En edderkop. Ja, hvem boede hvor? Var det også lidt? Der var 3 små spøgelser, vi skal lige se. Jeg tror, det er den der mod bordet. Den etarmede. Luna, husk nu ikke at blive væk. Det var små børn. Jeg gider ikke mere. Der ser ikke ud til at være pause her. Det er også sejt, det der. Godt, drenge og piger. Det er en slags kirkegård, jeg skal ud herfra. Ja, nu er hun blevet væk. Jeg vidste det. Det er mig, der har taget det. Ja, det burde I have lært jo. Men der er en meget uhyggelig bamse. Ej, alt det I ikke kan se, det er synd, I ikke er højere. Hvor fedt. Ja, det er rigtig fedt. Hold da op. Er det ægte dyr, eller er det zombie? Ikke skræmme dyrene. Vi går stille og roligt ud igen. Ja, nu går vi ud igen. Ja, det gør de jo nogle gange, sådan nogle dyr. Hvad var det? Hop. Kom bare. Der nu. Nu må I gerne blive lidt bange. Vi mangler lige en food truck. Der er en kaffevogn der. Ja. Luna, det kan du godt klare. Jeg går lidt med, Luna. Jeg passer på dig. Ikke hold i hånden. Jo. Luna, se. Nej. Der er ikke sket noget. Hvor er Josefine og de andre? Er der ikke andre børn? Hvor er Max eller Emilian? Du skal holde mig. Ja, kom indenfor, står der. Hvad står der? Bare kom ind, det er gratis. Der er et hoved. Pas lige på hovedet. Det er for tæt, det der. Der er nogle af børnene, der er ved at blive ramt af en kniv. Luna, jeg kan ikke bevæge mig. Jamen, det var en gang, desværre. Nej, Luna, der sker ikke. Jeg har dig. Man må ikke gå ned. Der sker nok ikke noget. Det er bare dukker, de bevæger sig nok ikke. Eller også er der måske en af dem, der gør. Ja. Fuck, en fed figur, mand. Og hvad hvis det en af de der? Det var ikke mig.
Der er også nogle hænder, der er klamme. Vi har slet ikke fortjent slik, så flot I har lavet det. Det er vildt. Vi kan fortsætte den vej ind. Det er utrolig flot. Luna, prøv at se alle de damer der bevæger sig. Luna, hvad gør vi? Eller er det mormor? Luna? Nej, det er der nok ikke. Luna, vi kan jo ikke gå den vej tilbage. Vi bliver nødt til at bevæge os fremad. Hvis du går foran mig, så tager en af drengene for klassen. De er modige. Luna, jeg går med så. Der er godt nok lidt nogle... Der er ikke sket noget. Og der står en her. Fuck. Der er næsten ikke noget herovre, men det er helt vildt. Du skal ikke kigge ind til højre. Ja, det skal jeg har lige sagt det. Der skete det igen. Ja, lige her, kig ind. Det der skur. Prøv at se, der skur. Tror du, der sidder nogen bag døren? Det kunne du måske godt. Det har der gjort, tror jeg. Nu skal vi igennem edderkoppeskoven. Fuck, mand. Vi klarede det! Fuck, det var sindssygt. Din datter tog det meget pænt, men det virker lidt rustet. Ja, men hun har lige fået... Men det her, det er sådan der slange. Det er bare helt gade, men sådan på det niveau der. Det er fandme i orden. Ja. Nå, med Josefine. Hvad? Jamen, det var da det, der var planen, jo. Nå, så... Hun er der igen. Jamen, jeg skal lige hente et Nej, vi går bare videre, hvor Josefine White får bare slet på næste sted. Nå, vi er ved catch up. Jeg er lige bagved jer, børn. Hvis vi bliver angrebet af noget... ja. Der sker nok ikke noget. Nej, er det ikke lige meget med slik? Nej, jeg skal give et til Jos. Ikke for... Luna, stop det. Luna! Hvor er ham drengen, der var med? Nå, han der. Hvad er Herman. Herman, nu går vi langsomt videre, ellers så... Det ved jeg ikke, men det er meget uhyggeligt her. Vi er i Astershaven i Smørum. Der kom en hånd på mig! Nu er vi blevet væk fra de andre. Jeg vidste, vi ikke skulle have gået ind igen. Jeg tror simpelthen, vi holdt pause, fordi der var ikke nogen levende mennesker derinde. And here's the part where it's really scary. Prøv at se, Wagner han ligger med hovedet. Ja, det var uheldigt. Ja. Hvad? Vi går... Hvad var det, du sagde? Hvad med Maximilian? Kom nu! Josefine, det er næsten ikke uhyggeligt. Hvad sker der? Der er ikke sket noget. Gå nu bare videre. Det er ikke sjovt. Luna, det er den der vej. Jo, det er ikke sjovt. Det er den der vej. Kom nu her, mand. Der sker ikke noget. Luna, for helvede. Blev du lige forskrækket over at se dig selv? Nej. Hvad er der her? Der sker ikke noget. Det er ikke uhyggeligt. Det er bare... Det er mega fedt. Luna, se så. Kom herind. Luna, kom. Jeg har jo godt fat i det. Se, der er et rovdyr der. Luna, det er meget farligt. Hvad er det her, der her dernede?
Ja, det er skeletterhænder. Nogen siger, det er de døde børn, der prøver at... Oh. Luna? Det er faktisk sjovt, ikke? Oh. Hvem vil ind til den hvide dame? Vil du også ind og hente? Luna, du skal ind og hente slik. Men det er rigtigt. Ja, Maja og Luna går sammen. Hvor er I seje. Verdens modigste børn. Så skræmmer de dig ikke. Man bliver kun skræmt til døde, hvis man tager mere end et stykke. Må vi komme igen? Tak. Det var ikke mig. Puha, det skal... Hvem af dem var mest skræmmende? Men ved vi, hvor Luna er? Jeg kan ikke. Nej, gå! Luna, du går ind på kirkegården. Ikke 2 gange nu. Du kan ikke bare svigte din kammerat der midt i kampen. Og det er altså bare solgt, der er hun ligeglad. Ja, det er svært, du blev svigtet. Du gik den forkerte vej. Det er udgangen, det her. Det er fandme creepy, det her. I er ret modige, synes jeg. Skal vi så op her venstre eller sådan noget? Der var der noget med lys i der. Det er lidt ligesom en popcrawl, det her. Man går efter lyset og de kulørte lamper. Jeg synes bare ikke, det er så meget udskænkning. Vi har været alle steder, tror jeg. Nej, der er der noget derovre med lys i. Det ser meget mærkeligt ud. Jeg ved ikke, om man skal op her. Ja, ind til venstre her, Maximilian. Du er modig. Du går forrest og dreng. Løb, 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 løb! Løb! Vi skal have slik! Og det er faktisk lidt det samme som at se gutterne på vej hen i park. Vi skal! Det er måske det næste sted. Det kan være, at det bare er en bar. Dem vi ligner mere julestemning. Der er et nisselandskab og Red Light District. Det er ikke noget for børn. Vi går videre. Løb, børn! Der er slik! Der starter ud så. Og så sætter Josefine virkelig det høje ben foran der. Hold da sindssygt, det er hurtigt. Jamen det var fordi vi ikke vidste, om der kom koner med jo. Prøv at spørge, om I også kan få nogle dåseøl. Jeg fik en tur bolcher. Det var da fornemt. Hvor er det flot her. Så, vær nu forsigtige, børn. Og husk at sige tak. Der er måske ikke helt lukket. Det er måske bare mad. Ikke mere. Ej, det var ellers også fint. Nå, der er udsolgt. Eller Happy Halloween. Hvad har du fået, Luna? En slikpose. Det var dejligt. Hvor var det fint. Pas på det sorte spøgelse. Tusind tak. Spørg om hun har øl. Spørg om hun har øl. Hvor er du heldig, Luna. I får mega meget. Er det kun slik, du har, eller hvordan? Jeg har ekstra Om jeg kun har slik? Ja. Jeg har ekstra lidt. Se, vi er jo 6 gutter ude med alle børnene fra klassen. Ingen dåseøl? Nå. Vi sætter meget pris på det.
Men jeg tror ikke, at de er så kolde. Jeg har 5, men Ja, som smukker. ikke men de er altså ikke kolde. Så det var verdensklasse. Men lige 2 sekunder, jeg skal lige ned i min kælder og hente. Har du fået noget vand? Ja, du har fået. Så lykkes det. Det lykkes mig og Luna. Det lykkes mig og Luna i huset her. Verdens sødeste dame på Astersvej, der lige skaffede os nogle kolde øl, og du fik noget koldt vand. Det er perfekt. Jeg er mere tørstig. Jeg skaffede. Jeg skaffede sgu lige noget. Ikke iskoldt, men det er sådan noget kælder. Har du købt den? Nej. Hvad så, drenge? Hvordan fik du fat i den? Ja, jeg vil stave mig selv. Du siger, man kan bare finde. Ja, den er jo varm, men det smager. Nej, jeg har min egen. Men jeg fik startet lidt med damen, og så du ved, at man charmerer lidt. Det er fandme ikke i orden, mand. Skål. Jamen, skål for helvede, gutter. Hov, der er et åbent køleskab. Det virker ikke. Jo, der skulle kolde bajer. Sådan. Nå, tak skal du have, skelet. Ui! Husk at sige tak. Husk at sige tak. Jeg er tørstig. Ja, men der er kun øl til drengene. I og slik. Det er hjernemasse og tussesvin. Nej, I skal ikke godt at spise dekorationerne, Luna. Er det alle vores børn? Jeg synes, der er flere og flere. Ja, vi skal videre. Der sker nok ikke noget. Hvor er Magnus? Men det var det. Der er en Magnus der. Ej, se lige. Tak for det. Se lige. Ja, det er ret uhyggeligt. Og skeletter der og der. Pas på! Der er også spøgelser deroppe. Åh! Ej, der er også en der. Maximilian! Gå nu bare ud! Jeg kunne mærke en hånd på min ryg. Det er noget med Halloween at gøre. Det er vinter. Det var virkelig scary. Jo, for der var et tomt køleskab. Det var ikke bare en tom køleskab, det var en tom fryser. Bare en. Ja, det tror jeg. Ja, roligt. En af gangen. Han bliver helt overfaldet, drengen derinde. En af gangen. Så gå væk, Lune. Tusind tak, mega fedt. Øj! Den var fandme scary. Tusind tak. Det er til mig. Og det er jo stadigvæk hyggeligt. Hvad? Ja, det er lidt uheldigt. Så. Hallo, jeg tror, de sover. Se det. Der er det verdens dårligste. Ikke spille tid på folk, der ikke Så er det der sjov. Det kan også være, at Den de... første Halloween nogensinde. Jamen, der er jo ikke lys i græskarret. Nej, ikke ring på, Lea. Ikke ring på. Det kan være, at børnene sover. Kom. Hvor er Maxi? Har I været derinde? Det er her, der skulle være noget fest, eller hvad? Jeg kan høre, der er meget. Ja, men det er bare for at det sidste. Så er det med at angribe og løbe indenfor, så... Var den tom? Vi kommer i morgen klokken... Jamen, det er